Det er godt sving, Harald. Jo, tak. Nå, vi står her i træningscenteret, Ja. støttet af BHR Service. Og Harald, vi talte jo om at lave en kort video om, hvordan man kan bruge Trackman til at selvtræne. Ja. Og vi kan lige starte med at fortælle om, hvordan man faktisk kommer ind det rigtige sted i Trackman-programmet. Ja, men til at starte med, når man kommer ind, så trykker man på den orange knap her. Bum, så tænder den. Kommer man ind på den her skærm efter god 2 minutter. Den skal lige load. Ja, og kalibrering. Kalibrere Det er de Trackman. der skaktern, som står foran Trackmanen, mens den gør det. Ja. Så kommer man ind på den her skærm. Og hvis man godt vil spille en bane, så trykker man her på korset, så kan man spille på baner overalt i verden. Herover så trykker vi på Practice, hvis vi bare skal træne os selv. Inde på Practice, der er der nogle forskellige ting, man kan vælge. Men hvis du bare vil se på dine slag og se tallene for, hvad det er, du gør, så vil du vælge Shot Analysis. Det er den, jeg bruger. Shot Analysis, det er den, vi vælger. Ja. Yes. Så kommer man ind på denne her skærm. Man kan bruge sit login på Trackman. Kan du lige vise, hvordan appen ser ud? Appen ser Det er den der orange. den sådan Trackman Golf hedder den. Trackman Golf. Ja. Trackman Golf. Så kan man trykke Quick Login her. Hvis man gerne vil, så kan man få sine tal på telefonen, så kan man tage den med hjem og sidde og kigge på det, hvis man gerne vil det. Og hvis man ikke behøver login, så kan man bare trykke her Add Player og spille som gæst. Ja, så kan jeg prøve at ikke, eller så afslører man ikke sine tal til andre. nej, det er rigtigt. Så kan man skjule det. Så trykker man hernede, Done. Så spørger den, hvilket jern vi slår med. Nu slår jeg med et 7-jern. Ja, vi Og så kommer man ind. Yes. Og her er det frem. vigtigt, skal vi lige fortælle om, at vi kan lige starte med, hvilke tal der er det vigtigste, ikke? Så kan vi gå Hvilke til tal vi skal bruge. Man trykker herude for at ændre tallene på den her med 3 streger og nogle prikker på. Så kommer der en masse tal frem, men man skal ikke bruge alle de her til særlig meget. Nej, så Man har en her. De 3 her, de er gode nok. Det er, hvor hurtigt man svinger. Om man slår ned i bolden eller op club i bolden. speed, attack angle, Og svingretning, club path, ikke? path. Ja. Så vil jeg gerne vælge den her fra. Face to path og tage face angle på i stedet for. Ja, det er det, vi anbefaler. Så Og så går vi herned. Så kan vi se... nej, der er en til, vi skal have på. Vi skal have low point distance på. ja, det er den, der fortæller det laveste punkt. Om det er før eller efter bolden. Ja, i forward og svingets after, laveste punkt. Yes. Ja. Så er der de her 2, ball speed og smash factor. Dem bruger vi mest til driveren, hvor det gælder om at slå langt, men nu slår jeg med 7-jern, så behøver vi ikke bruge det. Den slår vi fra. Jo færre bedre. Og spinden, det tænker jeg egentlig ikke så meget over, når jeg står og træner. Så, og kurven tager vi også fra. Så har vi carry og total tilbage, så vi kan se, hvor langt vi slår. Ikke? Hvor langt flyver, og hvor den ender med trill. Det er de 7 tal, vi bruger. Og så... Så vi siger lige her, carry, total, club speed, attack angle, club path, face angle og low point. Yes. Så kommer man på den her skærm. Så trykker vi herop på minimer for at dele den op i 2. Det er de 4 pile. Og så trykker vi på de 4 firkanter bagefter og impact location. Ja, den er så god. Den er god. Den fortæller dig, hvor du er henne. Du rammer bolden i slagfladen, ikke? Okay, men prøv at slå, så kan vi lige give et eksempel. Så slå et slag, og så kan vi se på tallene, hvad de siger. Så, med et 7-jern. Det var godt nok et langt 7-jern. Ej, du slår for langt med det. Det er for langt, det der. Så siger den carry, hvor langt den flyver. 172 meter flyver den i luften, og den triller 7 meter. Det er lidt for langt 7-jern. Så langt skal man ikke slå med det. det. Er også lidt for langt trill, er det ikke det? Jo. Club speed, hvor hurtigt jeg svinger den, 92, det tænker man ikke så meget over. Attack angle, 6,5 minus 6,5. Det betyder, at jeg slår 6,5 grader ned i bolden, så jeg rammer bolden på vej nedad, ikke? Ja, så et minustal er godt med hjernen generelt, ikke? Ja, det skal man have. Minus med hjernene, plus med driveren, helst. Club path, det er min svingretning. Jeg svinger den lidt indenfra, så det vil sige, jeg svinger den inden fra min krop og ud af, hvilket giver en draw, hvis man har face angle, som hvis club path er positiv, så skal face angle også være positiv, men den skal være halvdelen
af club path. Eller den skal i hvert fald være mindre end club path, ikke? Du er 0,1 fra. Ja. men det vil sige, hvis der er minus, hvis du lige går væk fra skyggen der, eller med skyggen, så hvis der står minus i club path, så kommer man lidt udefra. Ja, og så skal der også stå minus på face angle. Ja, så bolden ender i midten. det. Yes. Low point distance, den er 15 cm efter bolden. Og det er igen, hvis man går tilbage til attack angle, det viser bare, at jeg har slået ned i bolden. Og mit laveste punkt i svinget, det er efter jeg har ramt bolden. Ja, og det vil vi gerne med et jern jo. Og A, det betyder after, og B, det betyder before, ikke? Yes. Og har vi noget generelt for, hvor meget man helst skal være efter, eller er det meget individuelt? Generelt så er det, ja, hvis du bare har over med et sygjern, så skal den bare være over 6 cm. Ja. Måske er 15 lige i overkanten. Ja, godt. Men det er super, og der er ikke noget at mærke på, hvor du ramte den der? Den er simpelthen ikke fanget, hvor jeg ramte den, Nej. men det er fordi, jeg svinger for hurtigt. Du er simpelthen for hurtig. Men det vil sige, her der ser man jo simpelthen, hvor man rammer, og sweet spot må jo være, Lige der det optimale må være i krydset, ikke? Og der kan man så få faktisk lidt indikation af, om man er god til at ramme i midten af jernet. Okay, og kan du lige fortælle så, den der Tracy-funktion, den kan vi lige fortælle om. Ja. Vi behøver ikke at vise det, men Tracy, det er den der funktion deroppe. Den siger, keep hitting, and I will soon have some results. Og den kan man vælge, og så evaluere den, din slag og siger generelt, hvilke punkter det er, du skal arbejde med, ikke? Mm. Så den kan man bruge. Så giver den dig, hvilke tal, som kan optimeres ved dine slag. Og hvis du ikke er helt sikker på, hvordan du skal ændre det og få bedre tal, så skal du kontakte en pro, og så kan de fortælle dig, hvordan du kan løse det med nogle motoriske øvelser eller noget konkret på svinget, man kan ændre sig. Super. Så det er at kontakte jer i pro-teamet for at få hjælp til at forbedre tallene, og så selvfølgelig træne indimellem her selv. Ja. Skal vi lige, før vi slutter af, lige vise, hvilke nogle tal vil du tilføje, hvis det var med driveren? Hvis nu jeg skulle skifte til at slå med driveren, så starter jeg med at trykke heroppe, hvor der står syvjern. Så trykker jeg der. Så spørger den mig om nu. Så vælger jeg så driveren, for det er den, jeg skal slå med. Trykker vi herned igen for at ændre tallene. Carry og total, den vil jeg stadig have på. Så vil jeg gerne have smash-faktoren på. Den skal være omkring 1,5 med driveren. Ja, og det er den, der viser, hvor god du er til at overføre energioverførsel, ikke? Så hvis du rammer den i midten, så burde den komme tæt på 1,5. Ja. Spin rate, den vil jeg også have på ofte, fordi at med driveren, der gælder det om at have rimelig lav spænd. Man skal omkring 2.000, 2.500 spænd. Ja, det siger den og det kan man så få reduceret, hvis man har højt spænd på forskellige måder, og det er så det, man kan træne sig frem til, eller snakke med proen om, hvordan man gør. Ja, lige præcis. Low point, den vil jeg stadig have på. Den skal så være B, before, når vi slår med driveren. Yes, så den er på vej op. Ja, og face angle, club path, dem har vi stadig. Club speed og attack angle, dem bruger vi også stadig, så det er egentlig det samme. Godt, så dem du slog til her, det var spin rate og smash factor. Super. Men Harald, skide godt. Og vi kan lige fortælle, at vi nu også laver nogle kurser i simulator golf her, hvor man kan arbejde lidt mere med tallene sammen med dig. Ja. Og der bliver højst maks 2 på et hold, ikke? Så der er god tid. Så står vi 2 med en trackman og kigger lidt på tallene. Ja, det er super. Ja. Men tak for det. Ja, tak for det.